Hej og velkommen til Anna og Frejas video. Vi har fået opgave 3 om differentiabilitet, hvor opgaven lyder på gør rede for begrebet differentiabilitet og udled differentialkoefficienten af f af x er lig med en x-del. Differentialregning kan man bruge til at finde ud af, hvor hurtigt voksende eller aftagende en funktion er. Og når noget er differentiabelt, betyder det, at det er muligt at finde differentialkoefficienten. Vi har så lavet et eksempel, vi gerne vil vise her i GeoGebra. Vi har vores tangent her, som også er punktet C her, eller hvor den tangerer i punktet C, og vi har vores sekant her, hvor at den rører i B og A. Og hvis B ligger i samme punkt cirka som C, som er vores tangent, og vi lader A gå mod B, så vil vi også se, at kantens hældning vil gå mod tangentens hældning. Og hvis man vil finde sekanthældningen, så er der to formler for det. Og det er så de her to, vi har stående her. Det her er så en simpel funktion. Hvis vi for eksempel havde en med knæk, så ville det være umuligt at finde ud af, hvor sekanten differentierer i dette punkt, fordi den kan hælde til begge sider. Vi har så to eksempler, vi vil udlede. Og den ene lyder på ABQ er lige med fx minus x0 divideret x minus x0. Vi har så vores to punkter p og q, som vi ændrer i vores formel. Så den hele kommer til at hedde ABQ divideret en x-del minus 1 x0 divideret x minus x0. Vi ganger så over kors, så hele trinnet kommer til at hedde x0 minus x divideret x minus x0 divideret x minus x0. Vi samler det så det hele under samme nævner, så den kommer til at hedde x0 minus x divideret x minus x0 gange x minus x0. x0 i tælleren her går så ud med x0 i nævneren. X'et i tælleren går ud med x'et i nævneren. Så vi tilbage får minus 1 divideret x0 gange x. Vi lader så x0 gå mod x. Så vi får a er lige med f mærke x0 er lige med minus 1 divideret x0 gange x0. Og samlet får vi minus 1 divideret x0 i anden. Jeg vil så her i eksempel 2 vise, hvordan man kan udlede differentialkoefficienten for f af x er lig med en x-del, hvis man bruger den anden formel, som lyder på, at ABQ er lig med f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h. Vi starter med at sætte vores punkter p og q ind i vores formel, så vi får det her. Og vi vil så gerne have det her under den samme brøkstreg, så vi ganger over kors. Og når vi ganger over kors, får vi det her. Vi har så fået en parentes heroppe, og den vil vi gerne af med. Så vi ganger ind i parentesen. Og når vi ganger ind i parentesen, får vi altså x minus x0 minus h. Og der bliver så minus h tilbage, og den her nævner har vi så lavet stå. Vi vil så gerne have det under den samme brøkstreg, eller vi vil gerne kun have én brøkstreg. Så vi ganger med h her i nævneren. Og h her går ud med det her h, og tilbage bliver der minus 1 divideret med x0 plus h gange x0. Vi lader nu h gå mod 0,
og får altså a er lig med f af mærke af x0 er lig med minus 1 divideret med x0 plus 0 gange x0. Og det kan også skrives som, eller det er så lig med minus 1 over x0 i anden. Og det er så vores differentialkoefficient, og vi har så hermed udledt differentialkoefficienten for en x-del.